bliver først næste gang. Thomas Fransen med en lang bold her i panden på Kasper Risgaard. Chris. God bold over til Numbete. Nu har de jo altså god tid, OB. Ja, fantastisk aflevering for Numbete. Finish fra Chris. 3-1 i Aalborg. Og Viborg er altså gået ned her de sidste 10-12 minutter. Skal lige lov for, at de spillere, der er blevet sendt på banen for OB, de har sat sit aftryk på den her kamp. Som står skrevet, Cristiano Gomez Ferraz. Også bare Chris har scoret til 3-1 for OB. Endnu en perfekt debut på Aalborg Stadion.